så i dag skal hun for første gang ud på blind date. Hej så. Hej, Line. Det bliver møde. Altså, mit førstegangsindtryk, det var, oh my god, nu sker der for det der hår, ser han bare fimset ud. Ja. Jeg er meget spændt på, hvad vi ser. Jeg er slet ikke for noget overhovedet ikke. Nej. Så er der noget at glæde sig til i hvert fald. Og vi har da været mere tilbage, kan man sige, så det har lagt op til en rigtig god date. Ja, det er 100%. Jeg synes, Line, hun er rigtig pæn. Altså, hun har det ligesom mig, ikke går op i sig selv ligesom mig, så det kan ikke blive bedre. Er du helt dansker? Nej. Jeg far og tegner på min mor dansker. Okay. Så er du sgu da nok nogle af de flottere tegninger, jeg ikke har set noget at sige. Tak skal du have. Hvor er du selv fra? Jeg er født og opvokset i Danmark, men altså, jeg har en far, der fra Indien af, så jeg er halv dansk og halv engelsk. Okay. Altså, jeg synes, det er lidt kritisk, at jeg sidder her på date med en halv inder. Jeg er jo mest skandinaviske fyr, så udseendsmæssigt er han slet ikke min type. Du ligner en fyr, der gør meget op i dig selv. Altså, det kan jo godt tage lidt tid at sætte over sådan noget der, ikke? Altså, men altså... Hvor lang tid må du have det? Det ligner, du brugte noget tid på det, gør det. Jeg tror, der gik et sted mellem 20 minutter og en halv time som års med det. Er du typen, der kunne finde på at vaske det helt om og sætte det om igen, hvis du følte, at han havde en dårlig dag? Nej, det kunne jeg ikke. Det er så ikke særlig overbevisende. Jo. Nej, det kunne jeg godt. Nå, skal vi ikke skåle for en hyggelig dag? Skål. Er det din første blind date, du er på, så? Ja, det er det faktisk. Okay. For at være helt ærlig, så jeg vil sige mig sammen med mig glemsom. Nu har jeg allerede glemt, hvad du hedder. Det der, det er dårlig stil, ja. Det er rigtig dårlig stil. Det er fordi snakken allerede kører så godt. Og så er det på den måde, jo. Det er dårligt reddet. Altså, jeg synes, det er virkelig dårlig stil, at han allerede efter 5 minutter ikke engang kan huske mit navn. Altså, som om, hvad kan du så huske? Altså, interesserer du overhovedet for mig, eller hvad? Ja, så længe som du så været single? Jeg har været single i, hvad, 2 år. Hvad skyldes det? Det skyldes bare, at jeg måske har lidt svært ved at finde den helt rigtige, kan man sige. Altså, jeg vil gerne nu finde den helt rigtige. Jeg vil gerne gå all in næste gang. Det er simpelthen derfor, at jeg er single. Han sidder og fortæller mig, at den næste pige, han møder, at det bare skal være totalt seriøst, som om man bare vil gifte sig og børn inden for de næste par år. Det synes jeg ikke, man skal sidde og sige på den første date. Jeg ved ikke, om vi skal tage videre til det næste sted, og vi skal ud og se, hvordan vi kommer derhen. Jeg har et transportmiddel, der holder herude til os, som skal transportere os op. Ja, så jeg håber bare, at han har fundet på noget sjovt, vi skal, så der kan ske noget nu. Får du sådan en overraskelse? Jeg er så spændt. Er du seriøs? Nu skal vi ud og have noget motion, jo. Det bliver så skægt. Det er et mega sjovt transportmiddel, så det kan kun blive godt. Så er spørgsmålet bare, hvem skal sidde hvor? Jeg skal sidde bag os. Jeg havde håbet, det ikke var en hestevogn, fordi jeg er rigtig bange for heste, men da jeg ser den cykel, så havde jeg faktisk mere håbet på, at det var en hestevogn. Så jeg håber bare, at han har fundet på noget sjovt, vi skal, så der kan ske noget nu. Får du sådan en overraskelse? Jeg er så spændt. Er du seriøs? Nu skal vi ud og have noget motion, jo. Det bliver så skægt. Det er et mega sjovt transportmiddel, så det kan kun blive godt. Så er spørgsmålet bare, hvem skal sidde hvor? Jeg skal sidde bag os. Jeg havde håbet, det ikke var en hestevogn, fordi jeg er rigtig bange for heste, men da jeg ser den cykel, så havde jeg faktisk mere håbet på, at det var en hestevogn. Københavnerpigen Line er for første gang nogensinde på blind date. Daten Jonas har sørget for det hele, men indtil videre har det ikke givet point. Nå. Ja, lad os prøve. Jeg synes, at ideen, den er meget sjov, men jeg synes ikke, det er en særlig god idé til en date. Du siger til, når du er klar. Så tager vi pedalerne og ser, hvor vi kommer hen. Kemien mellem os, jeg synes umiddelbart, den virker til at være meget god. Jeg ved ikke, om det er der, hvor man kan sige, at skal der arrangeres en ny date eller noget, men jeg synes, der er lidt kemi. Altså, det er ikke
lidt sjovt at skulle sidde bag Jonas på cyklen. Han har rigtig meget tøj på, og det er rigtig varmt, så jeg kan lugte hans svede rigtig meget. Line, hun klarer det rigtig godt, og jeg hører ingen brok på noget som helst tidspunkt, så jeg må gå ud fra, at det er givet et pluspoint på kontoen. Det er jo overhovedet ikke en sjov date på nogen som helst måde. Det er jo virkelig kedeligt, det her. Altså efter hvad mig og Jonas allerede har lavet indtil nu, så er mine forventninger faktisk ikke rigtig noget. Jeg tror hverken han kan gøre det værre eller bedre. Min forventning til resten af dagen, det er, at jamen, altså, vi skal op i tårnet, så ser vi, hvor langt op vi kommer, og så må vi tage den derefter. Nu begynder jeg at få varmen. Jeg tror udelukkende, at Jonas han, vælger at gå bag mig op ad trappen, fordi at, han vil kigge på mig bagfra. Det er taktisk, at jeg planlægger at gå bag Line, ja. Det er det. Og gøre det på sådan en udiskret måde. Det er lidt dårlig stil. Har du været oppe i tårnet før? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har valgt, at vi skal op i tårnet i dag, fordi at, jeg havde håbet på, at hun er lidt højdeskræk måske, og så man lige kunne tage hinanden i hånden og tage et skridt videre deroppe. Oh my god, hvor langt ned. Jeg er ikke bange for højder, så vi får se, om hun kommer helt op til top. Ej, hvor er det sygt. For satan, mand. Der er kraft, der man lagt ned. Ej, hvor er det flot. Du dør, når jeg fortæller dig, at der er altid flere trapper. Er det? Ja. Man kan komme højere op. Nej, nu går gulvet op nu. Ej, sindssygt. Der er sæt med flere trapper. I Vor Frelser Kirke nyder Line udsigten, mens Steffen Jonas ikke får set meget andet end kirketårnet. Der er sæt med flere trapper. Jamen, det der sker, det er, at der lige pludselig sker noget uventet. Jeg får lidt højdeskræk, og altså, jeg plejer ellers godt at klare højder, men der var fanden lagt ned. Hvad, Jonas? Ja, jeg er med. Er det mig, der er manden nu? Nej, altså. Mange trapper er der. Men nu tror jeg snart, vi er ved at være der. Hvis Line er lidt bange og højdeskræk, så tager jeg den hånden, og så føles vi lidt længere op. Ej, hvor der Er du okay? Nej, det var der lagt ned. Jeg synes, det er lidt sjovt, at Jonas han har valgt at invitere mig op i den her kirke, og han bare står og er en total kylling, og ikke engang vil kigge ud over udsigten eller noget som helst. Skal vi ikke gå lidt længere ned igen? Jo, jeg synes også, jeg har set, hvad jeg skulle. Ja, men du kigger slet ikke. Jeg tror, lad os tage den lidt længere ned. Ja, lad os gøre det. Det er flot heroppe. Hvad er det? Ja, jeg har højdeskræk, altså ja, altså jeg har jo nok egentlig, når det kommer til stykket, men jo, selvfølgelig har jeg det. Altså jeg havde en taktik om, at jeg skulle tage Line i hånden på vej op, og hun også var lidt højdeskræk, men det gik sgu ikke, ligesom jeg havde planlagt. Det var lidt træls. Så er vi nede igen. Jamen, tak for oplevelsen. Selv tak. Jeg synes, vi har klaret det rigtig flot i hvert fald, og jeg har vist ikke fortalt dig, at jeg egentlig var ret glad for kirketårns bygningsværk, men det ved du nu. Okay. Daten overall, kan man sige, den er gået rigtig godt. Jeg synes, vi har rigtig meget at snakke om man lige skal kysse farvel eller noget, det må vi jo se på jo. Det kunne være, at jeg skulle finde fyren igen. Ja, det kunne være. Så må vi se, om vi snakkes ved det jo. Det må tiden vise jo. Ja, hvad føler du selv? Ja, jeg kunne godt være frisk. Altså, jeg ved ikke, hvad du siger til det. Jonas han er slet ikke min type overhovedet. Jeg synes, han